Hej så alle sammen og velkommen til den her video, som forhåbentlig bliver sjov og lærerig og lidt af det hele for nogle forskellige mennesker. Jeg håber, I kan lide den, og jeg håber, I vil følge godt med. Så lad os komme i gang. Her er 10 ting, jeg som autist, og jeg ved mange af mine venner og veninder, er bare en anelse træt af at høre på. Følg godt med. Nummer 1. Åbenbart så ligner jeg ikke en autist. Folk kommenterer i hvert fald rigtig tit på det, at når de får det at vide, at nej gud, det ligner du slet ikke. Så jeg har fundet en måde at fikse det på, så alle jer derude, der også får det her at vide. Nu er det fikset. Nummer 2, som hænger en anelse sammen med nummer 1. Jeg lyder heller ikke som en autist. Det er vist fordi, at jeg snakker meget. Så jeg bliver bare siddende i det her hjørne og stirrer på min mobiltelefon og er socialt akavet. En anden klassiker, nummer 3, er, at om jeg så ikke må være helt fantastisk dygtig til matematik. Og altså, det er måske også lidt accurate, fordi at jeg er virkelig, virkelig god til matematik. Altså, giv mig hvilket som helst. Jeg siger også altid til folk, giv mig hvilket som helst regnestykke, eller hvor meget jeg kan af pi, og alle sådan nogle ting. Dog bliver de altid så skuffet, når de ser, at jeg hiver en lommeregner frem. Jeg ved ikke, om de troede, at alle med autisme bare sådan kunne recitere pi i hovedet. Men altså, stik mig en lommeregner, og jeg er et matematikgeni. Nummer 4 hænger pænt meget sammen med den der del med at være et matematikgeni. Fordi at de fleste af folk har det fra, fordi de har set Rain Man. Og ja, det er tydeligvis også 100% den mest accurate film af alle. Og egentlig så er alle autister jo bund og grund ham, ellers så har de jo faktisk slet ikke autisme. Så jeg vil godt lige vise, at jeg har det. Og til de af jer, der nu vil fortælle, at den eneste grund til, at du ved, hvor mange der er, det er også fordi, du talte dem inden tiden. Det kan enhver regne ud. Ja, det er 100% korrekt. Jeg talte dem inden tiden. Men til de af jer, der er lidt forvirret, så er det fordi, at det jeg sagde lige før, det kunne ikke blive meget mere ironisk, end det var. Rain Man er 1 ud af 100.000. Det er ikke 100% sådan, alle autister er. Når vi så er færdige med at snakke matematikgeni og Rain Man, så har folk en tendens til at vil høre, hvorfor en superkraft jeg så har. Jeg tænker, skal jeg sige min evne til at binge-watch til tv-serier på Netflix? Eller skal jeg vælge at fortælle, at jeg kan sove over 12 timer i streg, hvis jeg er træt nok? Igen, så virker det ikke helt som det svar, folk gerne vil have. Men jeg tror, at folk glemmer, at dem, der kan tegne som Picasso eller spille musik som Mozart, de er altså heller ikke født med det. De har bare fundet en interesse, som de rigtig godt kan lide, og som de har knoklet rigtig, rigtig hårdt for at blive så dygtige til, som de er. Derudover så er det også en smule trist, når man så fortæller, at nej, jeg har ikke en såkaldt superkraft. Og så mister folk hurtigt interessen en lille smule. Så er jeg ikke længere interessant, og åbenbart så forsvinder min autisme-diagnose også af det. Nu er vi nået til nummer 6. Nummer 6 handler om empati, og det at være empatisk. Det er en meget, meget normal misforståelse af folk ude i verdenen, at drenge og piger på det autistiske spektrum ikke er særlig empatiske. Men med hjælp fra den danske ordbog, og ved hjælp af at slå ordet empatisk op, står der i stand til at indleve sig i andre menneskers følelser og situationer. Det betyder egentlig bare, at man har svært ved at forstå, hvorfor andre mennesker eksempelvis græder, er vrede, er glade eller noget andet. Men det betyder ikke, at man på nogen måde er psykopat og er fuldstændig ligeglad med det. Jeg kan sidde på min computer på Facebook i flere timer, bare skrive med mine veninder, fordi at der måske er en fyr, der har dumpet en, eller der er nogen, der har været op og skændes med deres familie. Jeg kan bruge flere timer på at sidde og snakke i telefon med andre, for at høre, hvordan de har det, og for at være sikker på, at jeg kan gøre et eller andet for at hjælpe dem. Mange af os er faktisk rigtig, rigtig overempatiske, og bliver tit overvældet af følelser.
Og det viser sig gerne fra når vi er helt små. Eksempelvis så har min mor fortalt mig, at dengang jeg gik i dagpleje, så når et andet barn græd, så græd jeg også med det samme. Og det var egentlig ikke fordi, at vi absolut var, altså nu er man jo helt små, som hvis man kan sige venner. Det var ikke absolut fordi, vi var venner. Det var bare fordi, jeg ser en anden græde, så græder jeg også. Fordi jeg bliver så overvældet af følelser. Og det er det, der sker. Det sker også i dag. Når jeg møder mennesker, så scanner jeg rummet, og så mærker jeg, hvem er ked af det, hvem er sure. Ham derovre, han kan ikke lide hende der, fordi hun lige har slået op med ham, og hun er videre med hans bedste ven. Det er virkelig, virkelig overvældende, og jeg kan ikke slukke for det. Og jeg ved, at mange, der har det ligesom mig, de kan heller ikke slukke for det. Og jeg ved, at vi bruger rigtig, rigtig meget tid på vores venner og veninder, for at sørge for, at de har det godt. Så nej, som autist, så er jeg ikke empatisk. Jeg er faktisk overempatisk, og jeg er fuldstændig overstimuleret. Vi er nået til nummer 7 på listen. Den viser, at der er rigtig mange mennesker derude, der bare ikke vil give slip. Den viser, at der er rigtig, rigtig mange mennesker derude, der mener, at de har 100% ret i alt, hvad de siger, og der er ikke nogen, der kan ændre deres mening. Nummer 7 handler nemlig om, at folk kigger mærkeligt på mig og spørger, men egentlig mere konkluderer for dem selv, er du egentlig ikke bare blevet diagnosticeret forkert? Jeg ved med 100% sikkerhed, efter at have læst rigtig meget om det, efter at have undersøgt det rigtig meget, at jeg har fået den rigtige diagnose. Og det er faktisk virkelig, virkelig ubehageligt, når folk kan kigge på mig og sige, er du ikke bare blevet diagnosticeret forkert? Er du nu sikker? Nummer 8 handler om at være heldig, og at man nogle gange rent faktisk får forklaret folk, hvad autisme egentlig er, og hvad det spektrum egentlig betyder. Og så bliver det hele revet væk under, når folk kigger på det og siger, nå, mild form. Jeg troede lige, at jeg langt om længe havde fået forklaret folk det godt nok. Men nej, fordi at tydeligvis, så fordi at jeg ser sund og rask ud, og fordi jeg smiler, så kan min hjerne nemlig ikke fungere anderledes. Min hjerne kan nemlig ikke være overbelastet, overstimuleret. Min hjerne kan ikke lige pludselig bryde ned, få et angstanfald. Jeg kan ikke lige pludselig græde i en time, fordi at jeg er kommet til at snære det mindste af min mor. Det er nemlig rigtigt, fordi at du kan kigge på mig og sige, nej, hun ser sund og rask ud. Det kan godt være, at hun lige har forklaret mig rigtig fint, hvad autisme egentlig måske er, og at jeg faktisk har misforstået noget, men alligevel, så vil jeg ikke give helt op på den, fordi nej, hun har bare en mild form. Det er et handicap. Nummer 9 handler egentlig så simpelt om, at jeg bare lige hurtigt vil sige til alle dem, der bliver ved med at konstatere, at autisme ikke er et handicap. Det er forkert. Det her, det er et ledsagerkort, hedder det. Det er et meget, meget yndigt, grimt lille billede af mig, der gik i første G. Og det her flotte symbol, det skulle folk gerne have set før. Det er en handicapstol. Det betyder så simpelt. Det her kort, det er udstedet af en handicapforening. Det vil sige, at de giver kun det her kort til folk, der er handicappet. Om det er fysisk eller psykisk. Nummer 10 handler egentlig ganske simpelt om, at selvom jeg har sagt alle de her ting, jeg har sagt indtil nu, selvom jeg har vist en masse fakta, selvom jeg kan sende folk en masse links til avisartikler, interviews, så videre, og selvom jeg kan vise folk en masse mennesker, som minder mere om mig, end de gør om Rayman, selvom jeg kan vise, at de også er diagnosticeret inden for autismespektrummet, så er der stadig folk derude, der er koldt og kynisk konstaterer, nej, du er ikke autist, du er bare opmærksomhedskrævende. Heldigvis har jeg ikke været udsat for den her særlig ofte. Jeg har heldigvis ikke mødt den til mit ansigt i virkeligheden. Jeg ved, at der er folk, der har sagt det om mig bag min ryg, og jeg ved, at jeg har mødt det på internettet. Så det sidste vil jeg egentlig bare sige, tænk over, hvad det er, I siger. Tænk over, at det er helt okay, at I kan have gået et helt liv og tænkt, at noget fungerer sådan her. Men vær åben over for, at man kan tage fejl.
det er rigtig svært med sådan noget her, hvor at folk kan være sådan her, og man nærmest kan være fuldstændig modsætninger af hinanden udad til, men alligevel være noget inden for det samme spektrum. Det er rigtig, rigtig svært for mange at forstå, men lige så snart man lærer hinanden at kende, eller lige så snart, at vi måske lægger nogle af de ting ud, hvor vi er ens, så kan folk lige pludselig godt se en sammenhæng. Og det er det, vi gerne vil have. Vi vil gerne have, at selvom mig og Rain Man, vi overhovedet ikke ligner hinanden på nogle punkter, udad til, hvordan vi fungerer, hvordan vi taler, hvordan vi opfører os, så er der stadig nogle ting helt generelt oppe i hjernen, hvor at der tænker vi ens, der fungerer vi ens, og det er derfor, vi begge to ligger på det her spektrum. Jeg tror, det var det hele. Jeg tror, at jeg nåede nogenlunde omkring. Jeg håber, der er folk derude, der kan genkende nogle af de her ting. Jeg håber, der er folk derude, der kan grine lidt af det og sige, at enten så har de måske selv sagt det her, eller også så er der nogen, som også er på det her spektrum, som har fået det at vide. Der er måske nogle helt andre, der sidder med en helt anden diagnose på et helt andet spektrum, der siger, hey, jeg har også mødt det her. Så jeg håber, I nød den her video. Jeg håber, den lærte nogen noget. Jeg håber, den bragte bare et lille smil på læben. Ha' det godt alle sammen, og smil, nyd livet. Vi ses nok i en anden video. Hej hej!